Værsgo, du skal nok lære det. Godt. Lad nu være med at slå alt for hurtigt, vel? Nej. Det så kommer du aldrig ind til politiet. Godt, sådan der. Se godt på billedet af denne unge mand. Han er nemlig billedet af, hvordan journalistværvet var engang. En ensom mand og hans skrivemaskine. Sådan var det engang. I dag er tiderne anderledes. Alt er mere velordnet og elektronisk. Både musikken og naturligvis også de arbejdsredskaber, en journalist benytter sig af. Det absolut nyeste inden for branchen er denne pop-interview-computer, som jeg selv i al beskedenhed har opfundet. Blandt mange ting rummer den blandt andet oplysning om, hvilken risiko der er forbundet med at interviewe en given popgruppe. Hvad er rigtige og hvad er forkerte spørgsmål? Hvilke spørgsmål skal man absolut ikke stille? Vi lever jo, som vi ved alle sammen, i en usikker verden, og denne maskine giver tryghed. Det håber jeg i hvert fald. Det vil vise sig. Ja, og selvom vinteren jo gør sit bedste for at trække tiden ud, så kan det simpelthen ikke skjules længere. Foråret er på vej. Det må det simpelthen være. Foråret har det jo som bekendt med at inspirere. Også digteren får gang i lyrikken. Versene kommer bare væltende. Se nu bare på vores første gæster i aften.